Er det meget? Ja. Er det? Det er den, der er kort. Okay, I pray for you. Tak. Yes. Jesu navn. Tjek din ryg. Træk rundt mere. Alt smerterne er gået og fuldstændig læger op i Jesus' navn. Jesu navn. I Jesu navn. Kom. Gå. Hurtigere nu. Du kan sagtens gå nu. Men du går ikke rundt her. Den er færdig. Og den bliver bedre og bedre. Sidste pain. Come on. Du skal nok mærke forskel.